Thomas, du venter på dyrlægen. Ja, ja, lige nu står vi og ved at have gjort klar til, at dyrlægen kan komme og bedøve de hesteantiloper, der skal afsted. Så han skal komme med sit grej og bedøvelsespilene og have dem pilet en gang, så de ligger lidt stille til os. Men hvor skal de hen? De skal til Kolmården, Sverige, op og være med i en gruppe deroppe. Så skal de have 500. Men det er faktisk ikke det, de skal i dag. Nej, til at starte med, de skal komme og hente dem her, og de går ind i den store gruppe nu her. Så det, vi gør i dag, det er, at vi skiller dem fra den store gruppe. Og da vi ikke kan have 5 dyr, det er et forholdsvis stort klump, de kræver lidt plads. Så der er vi nødt til at tage dem væk fra stallen her. Der er ikke plads til at have sådan en separat gruppe af den størrelse. Så vi bedøver dem i dag og flytter dem ud i vores karantænestal, hvor de kan gå ud, og så vil de være meget nemmere at håndtere den dag, hvor svenskerne kommer. Så er de lige til at gå til, og uden at forstyrre de andre dyr her i stallen. Hvorfor kan I ikke lige så godt gøre det inden for stallen af den dag, de skal rejse? Jo, men det kunne vi jo i teorien også godt. Det der er i det, er, at vi her nogle dage inden skal have lavet nogle prøver på dem. Vi skal have taget nogle blodprøver. Vi skal have givet dem en TB-test, hvor se om de reagerer på det. Der skal vi have dem ned og ligge alligevel. Nej, prøv at være med, mester. Kom lige over til for. Stop! Og så for at undgå uroen i den store gruppe to gange, så tager vi det her den ene gang, og så flytter vi dem ud, og så er det kun de dyr, der skal transporteres, der bliver generet anden gang, hvor de skal puttes i kasser. Men der er mange folk på sagen. Det er fordi, de er lidt sarte, ikke, når de er bedøvet. Jo, dels er de sarte. De skal helst, drøvtykker skal ligge på brystet, så ikke vomsaften den flyder ud i lungerne blandt andet. Og derudover så skal vi også være sikre på, at de ikke rejser sig, mens vi har ryggen til dem. De har store horn, de er potentielt farlige. Så det er rarest at vide, der står ind og holder ved dem og kan give lyd, hvis der går noget galt. Men altså lige præcis, hvorfor I holder hovedet op? Er der en grund til det? Nej, det er dels, at hovedet er dejligt nemt at holde fast i, når man har kontrol over dyret, og man kan sikre, at det ligger på brystet ved at fyre det. Og derudover så er det jo også det, der er farligt på dem, så vi har noget sikkerhed, at vi har kontrol over hornene. Og man kan med det samme mærke, hvis der er en af dem, der begynder at rejse sig, så vil det være hovedet være det første, der bevæger sig. Jamen det er ikke en total bedøvelse, det er måske bare, så man bliver ualmindeligt træt. De bliver ualmindeligt trætte, og omvendt kan det være svært at vurdere lige, hvordan det enkelte dyr den enkelte dag bliver påvirket. Så nogle gange går de helt væk og ikke selv kan holde noget som helst. Andre gange, og det er det, vi helst vil have, der kan de selv holde hovedet sådan nogenlunde oprejst, så vi bare lige skal styre det. Det er sådan, vi gerne vil have dem, men det kan være rigtig svært at vurdere, når først dyrene bliver bange. Er det specielt farligt for en hest og antilope at blive bedøvet, eller er det ligesom hos andre dyr? Nej, det er ikke specielt farligt. Hestantiloperne håndterer vi jævnligt i forbindelse med, at de skal have ordnet klove. Så dem synes vi selv, at vi er rimelig hårde til og kender dosis. Det er ikke egentlig fint. Nå, det er så ikke bare dine heste og antiloper, der skal afsted, Thomas? Nej, det er det led i en større transport til Sverige, der hvor der også skal nogle nanduer afsted. Og der er en næsehornsfugl, og der er et par geder, der ryger det op af her. Det er jo så samlet sammen, og vi laver en større udveksling, så ikke vi skal ligge og køre efter bare et enkelt dyr eller to. Så vi fylder bilerne op, så vidt muligt. Og det er alle sammen overskudsdyr? Ja, det er jo et resultat af, at de yngler dyrene, og vi kan simpelthen ikke have dem i grupperne. Vi kan ikke bare lade dem vokse ved bestandene. Og så er det også igen for at undgå indavl. Altså, dyr, der er født her, så skal man enten skifte forældrene, eller også skal man skifte ungdyrene ud. Det er rigtig heldigt, man kan komme af med den. Ja, og det er jo så det, at vi har det her samarbejde af de historiske haver imellem, hvor vi har nogle lister, der kører rundt imellem haverne, og man kan holde øje med, hvad der er rundt omkring, så man kan aftale nogle udvekslinger. Mens Kim Dyrlæge får taget alle sine blodprøver, er der efterfølgende fuld gang i læsning af hesteantiloperne. Dyr skal altid helst være bedøvet så kort tid som muligt. Med støttepædagoger i lasten transporteres de nu ned i karantænestallen for et par dage. Og hvor de, når alle er i hus, får en modgift mod bedøvelsen. Benene skal ligge rigtigt, så de ikke forvrider noget, når de rejser sig. Kim giver den modgiften, og så lader det sig lige præcis med at finde det helt rigtige tidspunkt,
til at være ude af stallen. For lige så snart de er vågne og oppe på benene, så er de allerede kampberedte igen. Og deres lange og spidse horn, ja, de er ikke til at spøge med. Forud venter nu en tur til Sverige og et møde med deres kommende mage. Men inden da holder dyrlægen et vågent øje med, at alle kommer på benene igen, så de er rejseklare.